Hej derude. I dag vil vi gerne lige vise jer den her smarte udendørs bruser, som man kan montere på siden af sin autocamper eller campingvogn, eller hvad man nu har lyst til. Og den kan jo selvfølgelig sættes alle mulige forskellige steder, hvor man har lyst. I det her tilfælde, der har vi valgt at sætte den bag på autocamper, altså på bagsiden, som egentlig kan stå herovre til at brusebad. Som I kan se her, så har vi sådan et udvendigt stik her faktisk. Og der har vi så muligheden for med vores bruserhoved her, og lige at klikke det i her. Skal vi lige have den her del af, sådan. Så klikker vi simpelthen bare det i her. Og så når vi aktiverer vores vandpumpe indenfor, så der er vand på, jamen så åbner vi simpelthen bare her. Og så kan vi stille vores temperatur her, ligesom hvis vi gik i bad derhjemme. Og så kan man simpelthen bare stå herude og bruse, eller man kan stå og skylle forskellige ting af, eller hvis hunden lige er blevet beskidt, så kan man lige skylle den. Kommer op af havet for eksempel fyldt af saltvand, jamen så lige skylle sig over. Og der findes faktisk også nogle mere smart, altså nogle huller til det her, så man kan sætte dem op med en sugekop, så de sidder heroppe, og så virker det fuldstændig som en bruser hjemme i huset. Og der kommer masser af vand ud, og det fede er, det er, at man kan stille graden her, så skal det være kold eller varm eller lunken, eller hvad man har lyst til. Så en fiks detalje, og nem lige her med sådan en lynkobling, og klikke det her ud igen. Og så ellers bare lukke låget.